Hej, jeg hedder Martin, jeg kommer fra Napoleon. Vi kender måske den her rullede stykke gris, hvor der er svær hele vejen rundt om, som man kalder en porchetta. Den har mange af sikkert smagt. Jeg prøver at lave en let og mini udgave af den, som hedder en mini porchetta. Og der skal jeg selvfølgelig lige huske at sige tak til min gode ven, Christian Grofætter. Han ved, hvem han er, fordi det er ham, jeg har tyvstjålet den her. Det er skidegodt. Det vi skal bruge til det, det er et stykke gris, som der ligger her, og det er bryststykket fra griset. Selvfølgelig med svær, og det er ridset allerede. Så skal jeg bruge nogle urter. Der er noget salvie, der er noget rosmarin, hvidløg, det kunne også være de almindelige hvidløg, som man kender. Og så er der lidt rasp, lidt salt og peber og lidt olie. Det er det. Da jeg købte det her kød direkte ved slagteren, så har jeg altså fået det med spare ribs på bagsiden. Så det her ben her, det piller vi lige fra. Så har vi det til en anden gang, til når vi skal lave spare ribs. Sådan der. Man kan også godt bruge andet kød hertil. Det er vigtigt, det er, at det er noget marmoreret. Der skal være noget fedt i. Så en ribbensteg kan altså også godt bruges, men det her stegestykke, som det hedder, det er altså det bedste til det. Sådan der. Nu skal man så skære på tværs af de her riller, som allerede er lavet i forvejen. Og det er fordi, når man skal rulle dem, så er det så noget nemmere at rulle, når man gør det. Sådan der. Der skal jeg bare fire gange. Og det er altså vigtigt, at man gør det først, fordi det er nemt træls, når man har skåret dem ud. Så skal til at stå og gøre det. Sådan der. Efterfølgende, så gør vi sådan her. Og så skærer vi simpelthen enkelte stykker. Sådan. Og når de så skal alle sammen ud, så skal man simpelthen smøre dem med de her urter og så rulle dem. Men nu får jeg lige skåret dem alle sammen ud først. Jeg har nu skåret grisekødet ud i tynde skiver. Og så har jeg hakket alle mine urter. Den kører vi lige over i vores lille skål her. Sådan. Så det jeg bare mangler nu, det er at få lidt salt og peber med. Mængden af hvidløg i den her blanding, det kan man selvfølgelig selv bestemme. Jeg har puttet det, der svarer til ja, måske 5 fed i eller sådan noget, men det kan man selv vælge. Man kan også bruge andre krydderurter, men det er salvie, rosmarin, hvidløg, salt og peber, der er i her. Så skal lidt rasp i. Og det er simpelthen fordi, når vi kommer olie i, så skal det ikke blive alt for tyndt, fordi det skal sådan kunne smøres på, uden at det falder af igen. Der kan vi lige så godt blande med vores pensel. Sådan. Man kan bruge en almindelig olie, neutral eller olivenolie, det er sådan set lige meget. Jeg bruger olivenolie her i dag. Sådan. Det må godt blive sådan lidt, grødagtigt, som det er nu. Det vi skal gøre nu, det er, så tager vi simpelthen og smører det på vores kødhaver. Sådan der. Og så når man har smurt det på, så ruller man simpelthen hver enkelt. Sådan der. Og så har jeg lige en tandstik. Eller to. Til at sætte igennem. Sådan der. Og så stiller vi over på vores grillbakke her, og så er det klar til at komme ind i grillen. Så har jeg fået rullet dem alle sammen, sat en tandstik i, og det er selvfølgelig vigtigt, når man sætter det i grillbakken, at man har sværene til at være oppe af, så det bliver dejligt sprødt og lækkert. Grillen herover, vores Rogue 525 Special Edition, er gjort klar med indirekte grilling, det vil sige, at jeg har tændt for de to yderste brænder på fuld power og slukket for dem i midten. Og så er det altså bare at sætte den ind. Sådan der. Så lukker vi låget, og så må vi lige se, hvor lang tid det tager. Men jeg tror, 45 minutter cirka. Den står på cirka 210 grader. Så min mini porchetta. Den er færdig. Måden, man kan se, om de er færdige på, det er, at man selvfølgelig mærker på toppen af dem. Hvis det er sprød svært deroppe, og så ellers resten der også ser færdig ud, jamen, så er de der. Og sådan der. Det skal man selvfølgelig, når man nu skal servere dem her, man kan tage dem bare som sådan nogle små hapser. Hvis man nu skal servere en buffet med en masse forskellige slags kød, så er en af de slags kød, man serverer, kunne jo være det her. En porchetta er faktisk svær at stå og skære ud, uden at den falder fuldstændig fra hinanden. Dem her, de er jo nemmere at servere. En god idé, inden I serverer dem, tag lige og pille tandstikkerne ud, ellers så bliver gæsterne træls. Eller træt af det, når de skal bide i dem. Jeg skal selvfølgelig smage, nu er den jo møg varm, den her, men
knækker der. Det er varmt. Men det smager godt. Og krydderien, der smager bare igennem. Det synes jeg er lækkert. Så opskriften på sådan nogle mini-pokater, det kan I selvfølgelig finde inde på vores hjemmeside på backyardliving.dk. Rigtig god fornøjelse. Ud ved grillen.